Det der med, Lotte, du skal lave et portræt af en stærk kvinde. Altså, Dinas bog, Fanny Hill, stærk kvinder interesserer mig ikke. Hverken privat eller sådan, som karakterer. Altså, kvinden, der satte sig op mod autoriteterne og realiserede sig selv. Altså, vi har masser af helte. Hele vores helte kommercielle trædemølle er bygget op omkring at lave helte. Vinderen er popstar, vinderen er Big Brother, vinderen er stjerne for en aften. Altså, der er jo måske en meget, meget større opgave i at få vækket folks interesse og omsorg for taberen. Det var ret vigtigt, det jeg sagde her. At der er en meget, meget større opgave i at vække folks omsorg og interesse for taberne end for vinderne. Jamen altså, situationen er den, at min mand han er blevet sendt ud af Danmark på grund af stramningerne i udlændingeloven, og det skete sådan cirka 4 måneder efter, vi havde fået vores søn, at vores familie er blevet splittet op. Jeg har prøvet at ligge og pente mellem København og Jugoslavien for at få de to verdener til at hænge så godt sammen som muligt. Theodorakis! Har du snuppet det under kop? Au. Men ellers så er jeg jo nu gået i gang med at optage min spillefilm nummer 2, og det betyder så, at jeg har fået min hundebo til at passe villig i dagtimerne. Jeg prøver ellers virkelig at disciplinere mig selv til at vide præcis, hvad jeg skal nå i løbet af en dag, så jeg kan nå at være hjemme kl. 6 og lige kysse ham og amme ham og lægge ham i seng og forberede mig. Så bor Hanna her jo. Min elskede statistkoordinator. Jeg flyttede ind en måned for at hjælpe mig med ham her, for jeg kan jo ikke være alene med ham. Jeg har jo nogle sindssyge arbejdstider. Vi lægger vores hjerter og vores familierelation, hvis vi følger reglerne som slaget. Så går årene bare, og Willy får ikke nogen far, og David sidder dernede og bliver lykkelig. Selvfølgelig altså, har det da påvirket mig som menneske, at jeg er vokset op i en, skal man kalde det, dysfunktionel familie. Jeg boede alene med min far, han var alkoholiker, og jeg brugte, siden jeg var en lille pige, mange kræfter på at få det til at se ud, som om at det gik godt. Jeg brugte mange kræfter på at lave en god facade, være en god pige og sørge for, at min far ikke strittede for meget. Altså, det tror jeg, det er sådan en meget klassisk reaktionsmønster, desværre for mange alkoholikerbørn. Og der var noget med en social arv, og så min far, der voksede op i en arbejderfamilie, stak næsen frem og blev akademiker, og han skulle ikke komme for godt i gang. Og så fik han sådan en helt skizofren konflikt, altså mellem både at være sådan en rigtig arbejderdreng og samtidig være en stor tænker. Men hvis jeg skal sådan se på min egen rolle i det, så tror jeg bare, at jeg på et tidspunkt i sådan omkring 13-14 års alderen, der mødte jeg nogle mennesker og havde nogle kunstneriske oplevelser, som på en eller anden måde gjorde det lidt højere til taget, eller gav det, jeg stod i, en anden dimension, så jeg formåede at træde ud af det. Ikke? Altså, det har været at læse Lea Nielsen, som jeg begyndte på meget tidligt, fordi min far gav mig bøgerne. Min far var ikke dum, bestemt ikke, vel? Og at se Clausen og Leif Sylvester optræde på torvet i Rønne. Du er villig. Min lille hårknåring, skal vi se at komme ned i din dagpleje? Skal vi ned og sige hej hej? Så. Nu skal vi til Hellerup, for der bor Lea og Erik. Og
Det er Erik, det bliver spillet af Kirsten Lehfeldt og Våge Sandø. Og det er det her akademiker-ægtepar, som har været sammen i rigtig mange år. Nu er de på den anden side af de 50 år, og hun er simpelthen blevet bidt af en gal loppe og fuldstændig manisk loppemarkedentusiast. Og han er til gengæld meget, meget glad for at blive derhjemme med sin rødvin. Og så når de sådan begge to kaster sig over hver sin passion, og så er de bare passion, og så er de så bare langsomt glæde fra hinanden. Det er fantastisk, de der scener, hvor folk bare overhovedet ikke snakker sammen. Det gør vi jo i virkeligheden ret sjældent, altså snakker sammen. Det er kun på film, at folk snakker sammen. I virkeligheden så går vi mest rundt i vores eget lille hoved med vores egen lille skjulte dagsorden og nikker høfligt til den anden. Der er sket så meget godt de sidste 4 år i dansk film. De er ikke så bange, de unge fotografer og lysfolk, for det skal være grimt. Jeg har altid kæmpet meget for grimme billeder. Fordi jeg synes, at reklameæstetikken har fået så stor en andel af det visuelle medie. Så der ligger også meget protest og sandhed for mig i den dårlige framing, det grimme lys, det usminkede menneske. Og sådan har jeg egentlig altid set meget på verden, og jeg har altid kæmpet for at få lov til at lave de portrætter. Men jeg har altid mødt meget modstand hos mine kollegaer, som så gerne ville vise, at de var dygtige. Bonjour, fedt. Gode detaljer. Ja. Ja, ja. Det er fandme lige i øjet, du. Det er flere, det her. Jeg lavede den her film, skrev den for lang tid siden, ikke? I sommer, da jeg sad i Beograd. Og nu er det jo gået amok med boligindretningsprogrammer. Huset og hjemmet og hammerslag er banket på hos. Og når det bliver så udbredt, når det bliver så stort i forhold til, hvor meget der ellers brænder på, ikke? Så kan man jo godt begynde at mistænke, at der taler om en eller anden form for eskapisme. Ikke? Mit hus på Bornholm, det er sådan helt ufrivilligt gået hen og blevet så trendy, kan jeg se. Det er saksus med meget, der er i manden der, hvis han har en samme gun på. Det er skønt. Jeg har prøvet ud for Nordisk Film, da de optog lykkehjulet. Der stod 200 statister med kaffekopper, kan vi gå under. Der er så blot! Hold kæft, det har jeg glædet mig til i lang tid, det her. Sådan gør man. 299, anden gang. Klar. Værsgo! Det er altså bare ikke særlig godt tegnet, det her. Jeg så pænt at lytte efter Svend. Hold nu op med den Svend, Erik. Han er død. Nej, han er ikke. Jeg kan bare ikke mærke på dig, at sådan, at han snakker han aldrig. Hvis jeg ikke får den fornemmelse, så er der ikke nogen grund til at lave det. Sådan her skændes de aldrig. Sådan har de ikke skændes i 20 år. Jamen det, det går på, er det ikke også, at han bliver ved med at snak om ham, Svend. Gud, han der ej mødt ham, Svend. Erik, hvor er du ej? Erik! Der står et menneske i en fuldstændig grundlæggende krise. Hun kan overhovedet ikke lukke det. Hun farer omkring i sin gevandter med sine hvide ting og sin orden og sådan noget, ikke? Og han kan ikke... han kan ikke række ud efter hende. Det var noget forkert. Jeg synes, der er topstemning hjemme hos Lea, Erik, kan man sige. Lea, kom her. Sæt dig ned. Lad os snakke lidt. Nu har vi ikke snakket for de sidste 10 år, så skal vi så pludselig... Hold kæft, det holder, mand. Jeg har... Ej, hvor vil jeg gerne. Det er så fedt at få afleveret den historie, du. Alle de fucking gamle socialister, der bare bliver sådan supermaterialister. Det er toppen. Da jeg gik i gang med at skrive den historie for 3 år siden, der var det sådan, der virkede det sådan rimelig ekstremt på en eller anden måde, ikke det der. Sådan, jeg siger, vi har, der er en individualisering på vej i samfundet. Hele den gamle socialdemokratiske omsorgstanke for hinanden, for fællesskabet, medindflydelse, demokrati er på retræten, og dengang kunne man kalde det en paranoid forestilling af samfundet. Og så lige så kom valget af Anders Fogh, og nu er det bare virkelighed, altså. Det er bare, det er
for 3 år siden var det langt væk. Nu er det. Det er virkelighed. Vi er i gang med at fjerne os fra de gamle normer, uden måske rigtigt at få bearbejdet, hvad det så efterlader af tomhed og frustration og ensomhed, ikke? Hej. Hvordan er det gået? Det går skide godt. Men han sover jo godt. Han sover jo rigtig godt. Nej, nogle søde billeder, Hanne. Nej, det er nærmest, at han sover. Jamen, jeg har aldrig set noget lignende på lysset. Hanne. Ja. Nej. Må vi med den idiot, der hele kommer og henter mig? Jeg har to til at lægge. Nej, Hanne, men jeg kan også se ham som 16-årig sidde og være skæv. Og prøv, altså, jamen, han ligner rigtig mandfolk. Han ligner sin far. Nervesambrud, det har jeg ikke fået endnu. Det var hans røde skriger. Og er det, fordi jeg vil ikke have det sådan, som du bliver spillet nu. Vi skal have lavet den igen. Under prøven, så sagde du, hold kæft! Lad være! Gå væk fra mig! Hvis jeg vil vise, om du har brugt det. Ja. Ja. Lige præcis. Selvfølgelig kan du det. Du har lavet den 3 gange i træk. Forsvind, det er ikke forsvind! Lad mig forhælde dig i hvert fald. Alle i min vennekreds på en eller anden måde er inde i psykiatriske system og prøver at realisere sig selv og bryde deres placering i søskendeflokken og lære at sætte en grænse og ikke blive udnyttet i kærligheden og har fundet sig selv før de skal have børn osv. osv. Det resulterer bare i, at folk er alene. Folk når sgu dårligt nok at få børn. Og folk holder meget på sig selv og skal sørge for at passe på sig selv, passe på sig selv, passe på sig selv så meget, så de sidder helt alene, altså bag en lukket dør i en eller anden små ananistisk tilstand, ikke? Af selvbeskyttelse. Og der oplevede jeg det modsatte særligt. Totalt, det var meget grænseskridende for mig, der ligesom havde det der sådan almindelige småborgerlige trækløver idylbillede af mig, min mand og min baby. Nu skulle vi ned og bo hos min svigermor, ikke? Og en svigerinde og nogle jæser og nevøer, der bare væltede ind over det der billede. Og okay, det tog lige noget tid for mig at omstille mig. Men det har også givet en meget stærk familiefølelse og en grundlæggende følelse af ikke at være alene. Gerne kontrast at komme ned til Beograd hos en svigermor, hvor man har fornemmelsen af, at verden har været gået i stå siden 70'erne. Der er ikke købt nye møbler. Der er ikke noget, der er skiftet ud. Det holder lige akkurat det hele, og ikke meget mere, ikke? Jeg kunne slet ikke sådan forlige mig med, at det her det var så vores virkelighed nu, ikke? Men så stille og roligt, så var der jo et eller andet andet, der vandt over i det der møde med Beograd, som var måske noget mere. Altså, måske kan man endda sige noget mere åndeligt. Så de har også en tradition, man lægger ikke børn fra sig, før de er 8 måneder, så man ikke rører gulvet, ikke? Så Willy, han gik jo bare fra arm til arm og havde enormt meget kropskontakt og enormt meget nærhed med nogle gamle, rolige, søde damer, der var skidegod som bedstemøder og ligesom var enormt indforstået med den rolle.
med risiko for at lyde lidt banal, så blev sådan min egen materialisme jo på en eller anden måde sat på, på vippen. Altså, der var nogle værdier, som jeg jo på en eller anden måde måtte revurdere for at indordne mig i den nye situation, og det mener jeg ikke var til det dårlige. Hugo! Lotta! Nej. Jo, når jeg kunne ikke lade mig udtrykke det. Ej, skal vi virkelig have klapvognen herind? Nej! Det er pas i prste, pas i prste. Pas på fingrene. Tebi su stavili, pa jevo te nije valjda na jugu. Ja ima sad na jugu, možeš se riskiti da pušiš juga sa jugu. Malo samo stavu povuci do kraja. Did you record the sound? I can't believe this. What a noise. Den larmer den bil. Drn, drn. Jamen altså, vi kørte jo over grænsen fra Ungarn ind i Serbien en tidlig morgen i min svigerfars gamle bil. Og hele landet var i undtagelsestilstand, fordi jeg tænkte, at deres præsident lige var blevet skudt. Så det var militær, der tog imod os, og stemningen var hektisk. Og så kom morgen langsomt, vi kom tættere og tættere på Beograd, og så kører man ind i den her kæmpe by, hvor der stadigvæk står åbne krater fra NATO's bombninger. Altså man kan godt mærke, at der har været en krig, ikke? Der var sådan noget gråt og slidt og råt over byen, ikke? Og jeg sad bare der med min baby og tænkte, hold kæft mand, altså, hvordan holder jeg ham langt, langt væk fra det her, tæt ind mod mig selv, ikke? Altså, jeg føler da rigtig meget, at jeg er blevet påvirket af noget progressiv kunst, kan man kalde det, ikke? Til heller ikke at blive lammet i min egen situation, som jo på mange måder var kvælende, fordi jeg havde en facade, jeg skulle opretholde, og jeg var sådan den lille glæde i en lidt deprimeret familie, ikke? Og der tror jeg blandt andet, at nogle af de kunstneriske oplevelser har givet en dimension, der gjorde, at jeg ligesom kunne træde ud af det der og forlade det. Jeg flyttede hjem fra meget tidligere. Jeg var 14 år, da jeg så opsøgte besætbevægelsen og havde nogle fantastiske år der, hvor der i hvert fald ikke var noget at skamme sig over. Der var i hvert fald ikke nogen facade at opretholde. Og det var sådan en total fornemmelse af frihed efter at have gået det der provinssamfund Bornholm og sådan skulle holde på formerne. Det, der var enormt kedeligt ved besæt, ikke, det var, at man hele tiden var en gruppe, der sådan skulle være enige, at man gik i kæde, og man gik i demonstrationer, blev jeg også enormt træt af. Der var også en side af det der totalitære, som jeg jo simpelthen bare fik grineren over. Ikke? Men selvfølgelig var det en enorm udviklende at opleve, at du har ikke chance at tage den, og sammen er vi stærke, og det kan rent faktisk lade sig gøre at løfte et bjerg, hvis man er rigtig mange, der løfter på samme tidspunkt. Ja, den erfaring, altså den har også givet en eller anden grundlæggende selvtillid til, at rigtig meget kan lade sig gøre. Altså så jeg kommer ikke krybende op på instituttet og siger, undskyld, kan man få lov til at lave en film? Altså slet ikke, når man har noget på hjertet, så er det bare, hvordan får vi løst det, hvordan kommer vi i gang? Og der kan man sige, at det er et spørgsmål om attitude eller hvad det er det, men det har været en enorm god erfaring, både menneskeligt og organisatorisk. Og da jeg
Hvad er det så? Det er så fint her. Ja, sådan. Ja, det er flot. Hvad har været den største forandring i dit liv? Jamen, det har været den enormt positive og lykkelige forandring, at jeg har fået min mand hjem, og han har fået permanent opholdstilladelse, og vi har ro på familielivet. Ja, jeg var nede hos hans familie og boet et stykke tid, og så, ja. Så jeg kommer tilbage. Ja, vi har været igennem, vi har skulle opfylde alle de der meget hårde familiesamføringsregler, som der jo er for tiden. Lotte, hvad med din kjole? Det skal vi altså sige. Den er fra et jugoslavisk loppemarked. Den har kostet 4 kroner, fik jeg det til 50 dinar. Okay. Ja. Jeg ville gerne have, at folk blev bedre til at gennemskue nogle af de net, som de er fanget i, og mekanismer, som de er fanget i, som er så nemme at forveksle med lykkebilleder, men som i virkeligheden gør os endnu mere forvildet og fortabt, end hvad vi var i forvejen. Der sidder nogen et eller andet sted og tjener på vores forestillinger om, hvordan vi skal være og have det. Og det er slet ikke altid, at jeg er kommet igennem muren. Altså det er jo i menneskelige relationer, og det er i offentlige relationer. Det er sikkert håbløst umoderne at kræve af sine modtagere, at de skal tage stilling, og vi vil meget, meget hellere bare underholdes. Altså min dreng på 2 år, han har allerede fundet ud af, hvad der er forskel på havregrød og is, og han står hver morgen og peger på fryseren og siger is. Jeg har alle mine karakterer i min film. Altså jeg kender udmærket godt for mig selv de perioder i livet, hvor det første man tænker på, når man slår øjnene op, det er, hvad skal vi spise i dag? Eller hvad skal vi konsumere? Skal vi gå i IKEA, eller skal vi gå på loppemarked? Jeg kender også godt den natlige melankoli, hvor man åbner flaske nummer 2, selvom man i virkeligheden ikke burde det. Fordi der måske er nogle ting, man ikke orker at tage stilling til. Jeg kender alle de her figurer. Jeg kender også godt den sidste marxist. Det er jo klart, at når man stikker næsen frem, og sådan, det er jo ren logik, så får man også på trynet. Men altså, jeg er blevet slået ned sådan verbalt, altså rigtig, rigtig mange gange, siden jeg var 9, og hvor jeg blev elevrådsformand, og hvor jeg vidste, at altså, hvis man vil have noget igennem, så må man stå op for sine holdninger, og så får man også smæk, og sådan er det hele tiden. Jeg har aldrig følt sådan en eller anden offergerning i forhold til at lave politisk film. De film, som jeg laver, de tager nogle temaer op, som jeg øjeblikkeligt oplever respons på i publikum. Man får en dialog. Det er jo ikke kun følelser, vi diskuterer. Så når man har set, lad det være Bornholm Stemme eller Royal Blues, så nu skal vi så se, hvad det er for en efterklang, som Tid til Forandring kommer til at efterlade. Ikke?